Bag ved os er der 3 escape rooms. Der er $1 escape room, der er $1000 escape room, og sidst men ikke mindst den store $1 million escape room. Glæder du dig, Mikkel? Jeg glæder mig rigtig meget, Emil, men sådan. Hvad sker der, hvis vi ikke slipper ud? Ja, så er vi fanget for evigt, Mikkel. Nej! Men lad os komme i gang med $1 escape room. Kom så, Mikkel. Okay, jeg er på vej. Jeg hopper bare ned først her. Hold da op, det gjorde ondt. Hej, Mikkel. Hej, Emil, der er bare en dør. Ja, der er en dør. Hvordan kommer vi ud af den, Mikkel? Der er ikke nogen håndtag. Jeg har en idé. Prøv at se her. Der er træ her, så kan vi jo bare hugge det. Ja, og hvad så? Så laver du til en knap. Ej, du er genial, Mikkel. Sådan der. Nå. Sådan der. Okay, den var jo nem, den der, kan man sige. Ja, det var jo også bare $1, Emil. Ja, det er rigtigt. Ja. Nu skal vi videre til $1000 escape room. Og der kan jeg gætte mig til, at vi skal klatre op. Og så gå der ned i sikkert. Ja, det gør. Nå, ja, du kan jo bare tage den der vej. Se, der var du lidt smartere end jeg var. Okay, lige så præcis. Er der 2 huller. Der er den der, og der er den der. Ja, okay, sådan der. Nej, Mikkel, prøv at se. Der er ikke nogen stige mere. Nej. Hvad står der der? Der står punk. Det ved jeg ikke, om vi hvad står der her? Der står op, og så står der ned. Men Emil, det der ikke også, det er jo knap bagfra, er det ikke det? Prøv lige, knap? Okay, hvad skal vi bruge den til lige nu, Mikkel? Det ved jeg ikke, men skal vi hugge noget af det her, tror du? Ja, måske. Hvad står der der? Op og så ned? Hov. Jeg tror godt, vi kan tage den her vej, Emil. What? Hå? Er der noget hernede? Mikkel, der er noget hernede. Hvad? Der er en dør, og der er kister her. Forkert vej står der. Forkert vej. Forkert vej. Hvad? Nå, her? Det... Okay, ned, Mikkel, pas på. Det der, det ligner en fælde. En fælde? Det er da ikke en fælde, Emil. Jeg kan ikke åbne den øverste. Jeg kan vide, hvad der er i den nederste, Emil. Mikkel, du må ikke åbne den nederste. De der 2 kister er forskellige. Kan du ikke se det? Jo. Den nederste, det er en trapped kiste. Og det vil sige, den aktiverer det, der er nedenunder, hvilket ligner en TNT. Men Mikkel? Ja? Vi kan eventuelt bruge den der TNT til at komme ud, jo. Vi kan jo lave en knap fra træet op ovenpå. Sådan, Mikkel. Så skynd os ud her, og sådan der. Så skal vi lave en knap fra det her. Det var faktisk genialt tænkt, Mikkel, at der står knap omvendt der. Det var en lille ledetråd. Så laver vi en knap, og så sender du bare en TNT. Vil du trykke? Ja. Okay, Mikkel, jeg tror, vi skal... Ja. Skynd dig at trykke. Sådan der. Skynd dig, Mikkel. Okay. Nej, Mikkel, vi kan ikke komme op nu. Vi er ude nu, Emil. Vi er ude? Sådan, Mikkel. Okay, hold da op. Det var godt nok noget af et escape room, det der. Ja, det må man godt nok sige, men Emil, prøv at se her. Nu er det $1 million escape room. Jeg ved ikke rigtigt, om jeg tør, Mikkel. Der er ild over det hele. Emil, vi kan jo heller ikke bare stoppe nu, vel? Nej, det er rigtigt. Vi skal klare den her $1 million escape room, og jeg har hørt, der er en præmie. Er der en præmie, Emil? Ja. Hvad er det? Det ved jeg ikke. Lad os finde ud af det, Mikkel. Ja, okay. Jamen, du starter bare med at gå ind, Emil. Jamen, vi går ind, Mikkel. Sådan der. Kom så. Ja. Sådan der. Perfekt. Nu kan vi ikke komme ud igen. Og hold da op. Der er meget herinde. Der er kyllinger, som hedder fjer. Så er der noget herovre, hvor der står, hvad man gemmer sig herinde. Bum, bum. Kan vi vide, om vi skal bruge TNT til at springe noget i luften der, var? Det kan godt så være, er der en trapdoor her, men der tør jeg ikke hoppe ned endnu. Der er nogle billeder, og så er der nogle reoler her, hvor der står dan et ord ud fra disse bogstaver. LIREMA. Så er der det. Hvad er det her? Tik tak, klokken slår. Kig op. Mikkel, der er creeper, der er på vej hernede. Åh nej. Hvad gør vi? Vi kigger på kyllingerne. Hvad er der? Der er en kiste. Der er nogle æg, Emil. Okay, men de hedder fjer. Jeg ved, om vi skal bruge det til noget. Altså, kyllinger kan jo... Der kan komme fjer ud af dem jo. Jamen, vi skal skynde os bruge til creeperne. Okay. Er der noget skjult bag malerierne? Det plejer der jo altid måske. Det var der. Oh my god, Mikkel. Vi har fået en bue og et svær. Mikkel, skynd dig at dræbe kyllingerne og få fjerne. Jeg tror, jeg kan gætte mig til, hvad vi skal. Vi skal nemlig lave pile, så vi kan skyde de der creepers måske. Jeg ved det ikke, Mikkel. Der er i hvert fald mange, ser det ud til. Og hvis de falder hernede, Mikkel, så dør vi. Hvad dan et ord ud fra disse bogstaver? LIREMA. Hvad? Okay. Lim eller rem eller male. Vent, maleri? Maleri? Okay, det var det til lige før, hvor jeg bare gættede mig til det. Okay. Hvad er der hernede? Hvad? Mikkel? Ja? Der er gravel. Det skal vi bruge. Der er gravel. Det skal vi bruge til fjer, eller til... Har du fået nogle fjer? Emil, der er en kiste.
Der er nogle stiger, så der, så kan vi komme op igen. Okay, hvad, har du fået noget flint endnu? Nej, ikke endnu. Åh nej, Mikkel, vi skal skynde os! Vi skal skynde os! Vi skal skynde os og få flint! Kom så, Mikkel! Skynd dig og hug! Hug, hug! Jeg har stadig ikke fået flint! Åh nej, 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 nej! Der! Vi har fået en flint! Vi har fået flint, Mikkel! Vi skal bare have en flint mere, tror jeg. Så kan vi bruge det. Åh, der! Okay, hvad med en mere? Kan vi få en mere, Mikkel? Der, så der, skynd os op, brug stierne, Mikkel! Creeperne, de er på vej ned. Oh my god, oh my god, er de tæt på? Ej, Emil, Emil, ja, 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 ja. Mikkel, Mikkel, vi skal skynde os, vi skal have craftet nogle pile. Prøv lige at se, hvad jeg har i hånden. Wait, what? Okay, Mikkel, du får lige mit flint. Sådan der, jeg prøver på stadigvæk at få flint. Sådan der, sådan der, sådan der, kom så, kom så. De der creeper, de må næsten være hernede, Mikkel, og så eksploderer de. Jeg har 12 pile, jeg har 12 pile. Okay, der, du får lige endnu en. Der, sådan der. Skynd dig, Mikkel. Jeg har buen, jeg har buen. Sådan der, har du pile? Værsgo. Sådan der, okay, fordi og, så og tror jeg. Og jeg har sværet. De er tæt på, Mikkel. Okay, sådan der. Sådan der. Jeg tror, vi skal bruge gunpowder til at lave noget, en form for TNT eller et eller andet måske. Ja, måske. Kom så, kom så. Kom så, kom så. Emil skal nå til. De skal nå at dø, Emil, før de kommer. Det er meget tæt på det der. Det er meget tæt på. Tiden er knap. Mikkel? Ja? Det er ikke så godt. Jeg har ikke flere pile. Bare lad dem komme herned, Emil. Jeg har sværet jo. Okay, hvad med at de bare springer lige der? Kom så, kom så, kom så. Ja, kom så. Der, der. Ej, Mikkel, jeg er fanget. Ja, bare hop du bare. Ja, okay, så hug den der. Hvad gør vi så herfra, Emil? Jamen, jeg tænker, at vi skal have fundet ud af at få lavet noget TNT, Mikkel. Okay. Men Mikkel, hvor er der sand henne? Altså, der er et eller andet, og der er træ deroppe. Det skal vi måske ikke bruge endnu, faktisk. Emil, har du kigget, var der med i kisten derinde? Nej, der var ikke sand i den kiste derinde, faktisk. Okay, jeg kigger lige. Emil, har du ikke kigget under kisten? Der er sand der. Hvad med? Oh my god, Mikkel, du er et geni. Skynd dig at hugge det. Ja, jeg skynder mig. Så kan vi få craftet TNT, så kan vi få sprunget hul på, hvad end der gemmer sig derinde. Jeg har på fornemmelsen, det er noget, vi skal bruge for at komme derop og så videre, tror jeg måske. Jeg ved det måske ikke. Men hold da op, det var nervepigerne hernede. Nu er der heldigvis ikke nogen creeper, der venter på os. Har du craftet en TNT? Ja. Okay. Sådan, hvordan tænder vi den? Jeg har en knap. Okay, sådan. Kan jeg sætte den her ved det her? Ja, sæt den lige der måske. Der. Yes, og så tænd den. Okay, jeg tænder den. Smukt. Oh my god, Mikkel. Jeg glæder mig så meget til at se, hvad der sker derinde. What, der er en kiste? Der stiger, oh my god, der stiger, Mikkel. Så kan vi komme videre. Okay, sådan der. Sådan der, sådan der, sådan der. Yes. Oh my god, Mikkel. Det er genialt. Men hvad står der? Denne vej? Der kan vi altså ikke komme ind, Mikkel. Hvordan gør man det? Nej, det ved jeg ikke, men vi kan jo starte med at hugge det her i hvert fald. Ja, okay. Så prøver vi det. Hvordan kommer vi der ind, altså? Mikkel, jeg har en idé. Er det ikke noget med, at man kan sådan crouch eller sådan komme til at kravle? Hvordan kravler man? Og det kan jeg ikke huske. Okay, jeg laver lige hurtigt crafting table, sådan der. Er det... Mikkel, jeg ved det. Det er sådan der. Se! Nå ja! Så det... tag lige crafting table med, Mikkel. Vi ved ikke, om vi kommer til at skulle bruge det igen. Okay, det gør jeg lige. Yes, sir. Sådan der. Perfekt. Okay. Oh my god, hvad er der her? Mikkel, pas på! Pas på, der er lava hernede. Der er lava dernede. Okay, Mikkel, vi overlever, hvis vi hopper hernede. Gør vi det? Ja. Okay, sådan der. Hvad står der der? Op nu? Jamen det kan vi ikke, vi kan ikke komme op. Emil, der er noget her. Og der er noget dernede. Ej, okay, det bliver jo Mikkel. Og der er TNT. Mikkel, jeg ved snart ikke, hvad vi gør her. Hvem er sejst? Den nem. Det synes jeg er mig lige. Nej. Det er dig, der er det. What? Okay, hvad? Nej, Mikkel, vi kan jo slet ikke komme op nu. Altså prøv lige at se, hvor langt der er, Mikkel. Vi kan jo slet ikke komme op nu. Nej, vent, vi prøver at se her. Her der står der. Boom. Ej, vent, der er noget TNT deroppe, Emil. Vent, tror du, vi skal trække i håndtaget? Det har jeg lige gjort nu. Ej, Mikkel, løb! Løb! Jeg hørte det. Hold da helt... Mikkel, lave! Lave! Skynd dig! Emil, hvad gør vi her? Vi bliver nødt til at crafte en pickaxe. Også på den anden side! Mikkel! Oh my god, har du et crafting table? Ja. Perfekt. Har du nogle pinde? Nej, det har jeg faktisk. Jeg kan lave... Har du noget cobblestone? Nej. Det er løgn. Har du noget træ? Ja. Hvor meget? 5 styks. Okay, perfekt. Så kan vi lige få lavet sådan en der. Så kan vi få hugget her. Så kan vi nemlig komme ind her, Mikkel, til en kiste, der er lige herinde. Sådan der.
der var endnu mere træ. Okay, jeg har en idé om, at vi skal bruge det til, som stiger, for at komme op igen. Så hvis vi lige hurtigt får kigget i det her crafting table, hvordan er det nu, man laver stiger? Okay, det med pinde. Okay, det her, det er godt nok en sindssyg escape room, hvis jeg selv skal sige det. Sådan der, så laver vi stiger. Bum, vi har 12 stiger. Tror du, vi skal bruge mere? Nej, tror du ikke, det er fint? Sådan der, 18 stiger. Du får lige 9 stykker, og så ved jeg ikke, tør vi gøre noget her? Nej, det gør vi ikke. Sådan der. Hvordan kommer vi op, Mikkel? Den her vej måske. Ja. Nå ja. Så, okay, så hugger jeg lige her. Sådan der. Ej, hvor er det perfekt. Vi kan komme op. Okay. Hvad gør vi lige? Ui, jeg har det. Jeg har det. Det er genialt, det her. Sådan der. Og så kommer vi op her nu. Sådan der. Nej, Mikkel. Nej. Hey, jer to. I er i fængsel. Nej, Mikkel, han siger, at vi er kommet i fængsel. Vi skulle komme ud af det her escape room, jo. Nu er vi kommet i fængsel. Det er typisk, det her. Emil, der er et skilt der, hvor der står frisk luft. Nå ja, det er jo lækkert nok med frisk luft. Det er et fængsel, politimand, altså. Emil, prøv at se der. Det er lige der, der er et hul op, og jeg har stadig 9 stiger. Og jeg har 3 stiger, Mikkel. Det er genialt. What? Haha, politimand, så kan du lære det. Og Mikkel, der står vi frie. Tillykke. Jubi! Sådan, Mikkel. Let's go. Woohoo! Det vil virkelig betyde meget, hvis vi kan ramme 1000 likes på den her video. Jeg ved godt, det er meget, men please like videoen, så viser I, at I elsker videoerne. Hihi, hej hej.